Men, okay, den despawnede herover. Nej. What? Er det en trold? Vil du også være mega mandig? Så køb dig en mandig t-shirt, hoodie, plakat, musemotte eller bog. Inde på denmandighed.shop. Jeg er tilbage med mere Minecraft Eternal. I ved, den her kæmpe store modpack fyldt med bosser, quests, skill points og alle mulige andre ting. Og hvis I stadig tænker, at det er mega based, så giv lige den her video et kæmpe MC Eternal like, fordi så ved jeg, I gerne vil se meget mere af det her. Og jeg vil gerne sige tak for den gode respons på det første afsnit. Det virker som om, at det kunne I godt lide at se. Så vi skal da bare lave noget mere. Lad os komme i gang. Så det, jeg har gjort siden sidst, det er, at jeg er gået op på toppen af en lille bakke. I kan se, der er en lille bakke her. Og sidste gang, der gik vi rundt herover og lidt derover. Og lige nu, der er jeg lidt heroppe, fordi det virker som om, der er udmærket heroppe. Jeg har stegt mig nogle bøffer, vi fik fra sidste gang. Så tænker jeg, at vi skal have gang i noget kul over. Vi skal have lyst en lille smule op. Vi skal måske sågar have en lys. Okay, hvad er det der over? Lad os lige prøve at zoome ind. Nice, det skal vi også kigge på. Men vi har også det tårn herover. Der er jo, I kan huske det der overtårn, vi fandt sidste gang. Lagmager! Vi har også fundet lagmager. Okay, jeg skal lade være med at distrahere mig selv, sådan. Men der er lagmager, der er loot, der er de der underlige, sjove loot overtårne, som vi kiggede på sidste gang. De var jo ret nice. Eller, det var udmærket. Nice er måske for stort et ord, men det er bare det udmærket, ikke? Men jeg tænker, at det vi lige kan gøre, vi kan lige lyse op her. Fordi så når det bliver mørkt, så kan vi finde tilbage til vores sted her. Vi kan selvfølgelig også bare sætte et waypoint. Lad os se, waypoint, new, så skriver vi base. Det er her, vi anlægger base, og vi skal finde ud af, hvordan vores base den skal være. Men lige her nu, der skal vi jo sådan set bare lige have lyst en lille bitte smule op her. Ikke? Sådan der. Torches, dejligt. Lad os prøve at trykke F7 en gang. Fordi mange gange, når man trykker F7, så kommer de her sådan op. Og så kan man se, hvor der kan spawne ting. Så hvis jeg for eksempel lyser op her, så kan der ikke spawne noget. Der vil formentlig heller ikke kunne spawne noget i nærheden af os, fordi det er noget med, at de skal være nogle 30 blocks væk, før de kan spawne. Men det er jo meget rart at have et område, der er sådan semi-sikkert her i starten i hvert fald, ikke? Så ja, kommer nok ikke til at være 100% sikkert på nogen som helst måde. Men det bliver da en lille start. Nu da vi har fået lyst en lille bitte smule op her rundt, hvor vi rent faktisk har spawnet, så kan jeg jo så se, at det er ved at blive mørkt. Mens vi lige venter på, at det bliver mørkt, så kan vi jo lige tage et kig i vores quest på, for at se, om vi skulle have klaret noget, mens vi har lavet andre ting. Så vi har jo blandt andet den her, hvor vi har... vent. Det har jeg lige glemt. Lad os prøve at se her. Set home. Det vil sige, udviklerne af modpacken har lavet sådan, at vi nu for eksempel, hvis vi står herovre, ikke, så kan vi skrive skråstreg home. Og så teleporterer den altså hjem. Det er super smart, det her. Prøv at se, så er vi teleporteret hjem. Det er en del af modpacken. Virkelig nice. Jeg har ikke lyst til at spawne noget, så lad os lige sove. Og det kan vi ikke nu. Vi kan ikke sove endnu. Nu kan vi sove. Så vi kigger videre på questbogen her. Vi har vel egentlig... Så skal vi lave nogle stentorches. Vi skal lave nogle lanterner. Så vil vi få en cheesy kasse. Okay, en ostekasse. I kan se, der er en masse forskellige quests her. Og jeg tænker, vi kunne måske godt... prøve at se, om vi kunne klare nogle af dem sådan stille og roligt i dag. Det ville jo altså ikke være helt dumt. Vi kan lave et crafting table på en pind. Okay. Ved hvad? Jeg tror, jeg er blevet... Det skal vi nok nå, alle de der quests der, ikke? Men jeg er blevet lidt nysgerrig. Jeg kunne godt tænke mig at gå over og kigge herover på se. Der er jo den bygning, som vi... som er tæt på vores midlertidige base. Jeg tror faktisk, vi anlægger base i det område her. Jeg kunne godt tænke mig at bygge noget her. Det vi lige gør, mens vi er inde i den her ruin, det er, at vi fjerner noget af det her træ. Jeg må indrømme, jeg har jo spillet noget forskellige Minecraft her på det sidste. Blandt andet har jeg lavet noget med noget Pokémon Go inde i Minecraft. Og jeg er lidt i tvivl, om det var den her modpack, eller i Pokémon Go, hvor at der rent faktisk var en knap, man kunne trykke på, så man kunne... Hvad det hedder? Så man kunne mine ting rigtig hurtigt. Jeg tror lidt, det var Pokémon Go. Men lige, det der, det er en quest, ikke? Så har vi klaret den, ikke? Super. Så var der noget med, at vi kunne putte dem på en pind? Det kan være, det skal være et helt normalt arbejdsbord. Lad os prøve at se. Noget med, at vi kan putte den på en pind? Okay, jeg ved det ikke lige. Et skilt og et crafting table. Det havde jeg jo aldrig gættet. Det vi gør sådan der. Bum. Så vi skulle... Okay.
det vi skulle have gjort, det var, at vi skulle have gjort det omvendt her, fordi det er jo, det er jo sådan der, og sådan der. Oh, crafting table on a stick. Den bliver vi bare glade for. Nu når vi har undersøgt den her lille ruin. Vent, hvad er det? En vikingechest. Kan vi åbne den? Effekt. Vi skal bruge en økse, ser det ud til. Okay. Det kan vi da også. Ved du hvad, vi laver der bare lige en økse. Prøv at se. Vi har nu samlet en vikingekiste op. Der står Rarity Uncommon. Max Locks 1. Inventory size 27. Kan vi bruge den til noget? Jeg ved det ikke. Nu tager vi den med i hvert fald, ikke? Hvad er det? Vi har et gravsted her. Treasure 2. Gravsted. What? Det ser mega cray-cray ud, det der, mand. Så er der bare lige en grav. Jamen altså, det er jo fuldstændig sindssygt, det der. Så placerer vi lige vores nye skat her, ikke? Jeg ved ikke lige, vi skal have en nøgle for at låse den op. Men nu har vi den i hvert fald der. En anden ting, der er max sindssygt, det er, at vi lige har klaret to quests. Så den her har vi klaret. Bum. Så får vi altså en loot. Vi fik en kastetorch, okay? Så får vi en dark oak bookcase. Okay. Og den her har vi også klaret, så får vi nogle mønter. Sindssygt nice. Og I kan se, der er jo masser at give sig til her. Oh, men going on adventure. Vi kan lave et skib. Et luftskib. Det har jeg faktisk prøvet før i en anden modpack. Det er virkelig nice. En ting, vi gerne vil have fingrene i, det er den her storage request table. Fordi med den, så kan vi rent faktisk få et meget, meget simpelt opbevaringssystem. Jeg hørte rigtigt. Et simpelt opbevaringssystem. Mm-hmm. Fordi så kan vi søge på alle vores ting. Alle de lækre ting, vi har. Jeg tænker dog, vi måske lige skal prøve at se, om vi ikke lige kan finde et eller andet heroppe, hvor vi har tænkt os at lægge base, som kunne hjælpe os lidt i vores søgen efter super lækre materialer. Vi kunne for eksempel lige gå herover en gang, fordi der er jo altså jern over ved denne her ting, ikke? Så kan vi også lige hurtigt tage en kigger ud over og se, om vi skulle kunne se et eller andet, vi bare må have, ikke? Blandt andet er der... der er også et eller andet, vi burde udforske derovre. Hvad er der mere? Så der er en ny by. Nej, det kan godt være, det er den by faktisk. Det, vi har faktisk været her. Muligvis ikke været ved den der. Men den by derovre, den var vi ved sidste gang. Det er det, vi står og kigger ud over nu. Og så er der også et hus derovre. Det er lidt usikker på, om vi har været. Men jeg vil lige roe med, så lige ribe det her bjerg. Venner. Der er en portal. Jeg er ret sikker på, at jeg har undersøgt det mod, det kommer fra. Er det ikke det deep? Nej, det er ikke det deep dark. Der, jeg kan ikke huske, hvad modet hedder. Men, okay, der er godt nok mørkt lige her. Jo, så der er mørkt, hva'? Damn! Der er mørkere, end jeg lige troede, det ville være. Okay, så derovre er jeg. Lad os lige prøve at se. Har vi vores kastetorch med? Vi har vores kastetorch med. Så, vi kaster en der. Nu skal vi sådan lige have lyst op hele vejen over, ikke? Kan vi kaste? Ja, det kan vi godt. Prøve at se her, hvad vi kaster torchene. Det er da mega base, det her. Så kan vi nemt komme tilbage, tror jeg. Okay, jeg ramte muligvis et dyr. Jeg ramte et dyr. Jeg rammer ikke et dyr nu, vel? Jeg ved ikke, om det er, fordi de bare ikke loader lige nu. Okay, men vi har i hvert fald kastet nogen. Hvis det er, som om vi ramte et dyr. Det var ikke helt meningen, at vi skulle ramme den hjort derovre. Hvorfor kalder det et dyr, når det er en hjort? Det var ikke meningen, at jeg ville ramme her hjort derovre. Eller fru hjort. Det var overhovedet ikke meningen. Venner, det var ikke meningen. I må tro på mig. Det var ikke mening. Det var det altså ikke. Det var ikke mening. Slap nu af. Det var jo ikke mening, vel? Men hvad der var mening, det var, at jeg ville ribbe den her. Jeg er nødt til at gå over og sove. Jeg er nødt til at gå over og sove, selv hvis jeg siger... Kan jeg nu sove, inden jeg bliver skudt i hovedet, den der? Så I det der kæmpe noget? Men okay, den despawnede herovre. Nej. What? Er det en trold? Okay, så den kan ikke om dagen. Lad os prøve at se, at vi flækker den her. Det bliver vi altså nødt til. Hvad mindre vi nu... Jeg ved ikke rigtigt, hvad vi gør. Vi prøver at flække den, ikke? Det er et primitivt mob, står der. Og det er en kæmpe trold. Den kan vi da ikke have i nærheden af vores base. Vi har flækket den. Der fik vi altså nogle sten. Wow. Kunne det ikke være fedt, hvis vi kunne lave vores egen trold? Det tror jeg, det kunne altså være mega based. Det kunne være mega based. Prøv, vent. Det er vampyrjære, det der. Der er vampyrjære på det her bjerg, venner. Prøv lige at se. Og grunden til, at jeg ved, at det er vampyrjære, det er, fordi jeg har rent faktisk spillet en modpack, hvor at når man er vampyr, så jagter de der en. Så ja, vi kan også godt blive vampyr, mener jeg, fordi vi har fået det, der hedder Vampire Fangs. Og dem kunne vi godt sådan fortære, hvis vi ville det, men jeg har ikke lyst til at være vampyr lige nu. Fordi det giver altså også en række udfordringer, når man er vampyr, skal jeg hele tiden sige.
Så det vi skal nu, det er, at vi skal prøve at se, om vi kan finde noget ler. Og det er fordi, jeg godt kunne tænke mig at se, hvor meget ler jeg kan lave. Jeg har lidt en idé til et startbuild, og det kommer til at kræve forholdsvis meget ler. Så hvis vi bare kunne komme i gang med noget ler, så ville det være super fint. Og jeg kan se, der er jo allerede noget ler her. Ja, jeg ved ikke, hvorfor at jeg lige nødvendigvis skal kaste min kærlighed på det her. Hvad er det der for nogle blokke, der er der? Hvad er det for noget? Saltblokke. Okay. Saltblokke simpelthen. Nu når vi har samlet en lille bit smule, så kan vi jo bruge vores command home. Det er mega smart, mand. Det er mega smart, fordi så bliver vi jo teleporteret hjem. Og det vi kan, er det sådan der, så er det bare en ren clayblok, ikke? Det vi gerne vil, det er jo, jeg vil gerne lave det om til bricks, så vi kan lave de her sådan, jeg kunne godt tænke mig, at vi fik sådan nogle bricks her, ikke? For jeg kunne godt tænke mig at bygge en bygning ud af dem her. Og jeg tror muligvis, at det kommer til at blive lidt op ad bakke til at starte med. I hvert fald sådan rent ressourcemæssigt. Jeg tror også, at vi lige skal have lavet en chestplate her, så vi kan beskytte os bedre. Ja. En anden ting, vi måske skulle prøve at finde ud af, det var, om vi kunne komme til Nether og se, om vi kunne samle nogle ressourcer der. Fordi der kunne jeg rent faktisk også godt bruge nogle ressourcer. Mens jeg går i gang med at grave ned, jeg ville rent faktisk finde nogle diamanter. Og årsagen til, at jeg ville finde diamanter, det var, så jeg kunne få obsidian og komme ind i Nether og få noget quartz, så jeg kunne lave nogle hvide, flotte blokke. Men nu har jeg fundet de her marmorblokke, og jeg tænker rent faktisk, de kan godt tjene som den hvide del i mit build. Ja, vi bliver overhovedet ikke færdige med det build i dag, men det er dem kan vi sagtens bruge, de her. Så jeg tænker, vi måske kan gå i gang med at lægge omkredsen til vores build, sådan lige om lidt. Da jeg lige har fået minet det her, altså. Der er sindssygt meget af det her marble. Eller marmor, som det også hedder på dansk. Okay, det var ikke sådan en, jeg ville sætte. Jeg vil bare lige sætte en lille bit torch. En lille bit torch. Jeg vil bare sætte en lille bit torch, mand. Jeg sværger. Bare en lille bit torch. Sådan. Oh yes. Okay, nu har jeg så fået gravet så langt ned, at eller jeg ved faktisk ikke, hvor langt ned jeg helt præcis er. Men nu er der altså lige pludselig lava hernede. Lad os lige prøve at se en gang. Kan vi få... Er det bare mig, eller er der en lavasprutte der? Jeg tror, der er en lavasprutte. Jeg tror, der er en lavasprutte. Lad os lige prøve at se her. Det er en lavasprutte, det der. Kan vi zoome ind? Nu gør den. Okay, stop lige. Okay, mit kamera er helt ødelagt. Stop med det kamera. Okay. Den er rimelig hissig, den der. Det, vi bliver nødt til at gøre, det er, vi bliver nødt til at gå ned og se, om vi kan blive venner med den, ikke? Ja, det bliver vi nødt til. Vi kan ikke gøre en tøsdreng her. Så det vi gør, sætter en blok længere den vej der. Sådan. Jeg har slået på den. Hvor meget liv har den? Jeg ved ikke, hvor meget liv den har. Okay, den bliver en lille bit smule tur. Men hvad? Det er der ikke noget at gøre ved. Det er der ikke noget at gøre ved, venner. Skal vi lade den her marmorblok med? Ja. Okay, så kan den også se mig der. Der. Jeg vil bare den vej der, fordi så kan jeg gå hen lige sige hej. Flame. Spiver. Okay, så det er en flammespytter. Sådan der, ikke? Sådan. Vi skal lige være super passende med den her. Jeg tror, den er lidt bange. Jeg kan godt forstå det. Det er jo Alien Gaming her. Alien Gaming. Sådan der. Gør vi... Sådan der. Nå. Ses! Vi fik den, venner. Vi fik den. Det kan jo ikke have siddende på os, at bare spytter flammer på os, og så får lov at slippe afsted med det. Nej. Galene over, hvad er det for noget? Okay, jeg skal også lige have det hernede, jo. Gør vi lige sådan der. Fordi så kan jeg lige få dem her. Oh yeah, masser af marmor til Alien Gaming. Okay, vi er oppe igen. Og det første, vi skal gøre nu, det er, at vi skal lige se, hvad vi kan gøre ved det her marble. Jeg tror dog for god ordens skyld, at vi er nødt til at have en chisel. Fordi så kan vi vel se, hvad vi kan lave. Dem om til. Lad os prøve at se. Så tager vi den her og ind med dem. Det vi går efter, det er, at vi skal have noget, der kan være sådan en søjle. Søjle, ja. Og hvad kunne godt se søjleagtigt ud? Der har vi en marble. Den er sådan græsk inspireret, den der. Der er flere forskellige. Simple pillar. Sådan nogle skal vi have, ikke? Så lad os starte. Vi skal lige have en bund. Vi starter lige med nogle af dem her, ikke? Og så laver vi nogle 36 af dem om til sådan nogle, der kunne være en bund, måske for blandt andet. Kunne det ikke godt være sådan nogen der?
Så jeg har en idé, hvor det inkorporerer sådan nogle søjler i vores design. Vi skal lige finde ud af, hvor vores indgang til vores store, store bolig skal være. Så lad os lige lave nogle døre engang. Der har vi tre døre. Det er aldeles glimrende, ikke? Så lad os sige, at vi har tre døre, og de skal selvfølgelig en lille bit smule op i luften, fordi der skal være en trappe op. Alright, det er, hvad jeg har nået indtil videre. I kan se, det er sådan lidt min vision. Noget af den. Vi har ikke flere ressourcer, og vi er ved at løbe tør for mad. Så vi skal finde noget mad lige om snart. Men først vil jeg prøve at forklare lidt, hvad der er, vi har gang i her. Så jeg har fået lavet nogle stolper her, og tanken er lidt, der skal være sådan en... sådan en gavl heroppe på toppen. Som skal være en del af taget. Og imellem de her stolper, der skal være nogle vinduer, og så skal der være vinduer langs den vej og den vej. Og det er meningen, at det her skal være en stor dør, hvis jeg kan finde en måde at gøre det på. Og så skal det så mixes med de her bricks. Jeg synes, det ser ret cool ud, det hvide og det røde. Jeg synes, det er et ret godt mix. Det kommer til at være en form for hus, som jeg aldrig nogensinde har bygget før herinde i Minecraft. Sej, det glæder mig rigtig, rigtig meget til. Men vi har et lidt mere presserende problem lige nu, andet end vi er løbet tør for materialer. Det er nemlig, at vi er ved at løbe tør for mad, så vi skal finde en måde at løse det problem på. Vi kunne eventuelt våge pelsen lidt og tage over til det tårn der, for der kunne godt være noget loot. Vi kunne eventuelt blokke os ind. Jeg tænker, hvad nu hvis vi fandt et eller andet helt vildt nice, som vi kunne bruge til noget? Vi tager nogle blokke med. Så prøver vi simpelthen at blokke os ind op for toppen derovre. Fordi jeg ved, der rent faktisk er loot inde i det tårn der. Så det vi gør, at vi laver en masse slabs her. Og så går vi stille og roligt herfra hele vejen derover. Vi kan altid bruge det her til at lave en speciel bro ud af det. Vi kommer tættere på nu, venner, ikke? Vi kommer tættere på. Det vigtige er, at vi får lavet en god bro herind. Og tænker, det her, det kan vi godt tage form på en eller anden måde, området her og den her, så det kommer til at være sådan en rigtig nice bro, der går over til tårnet. Når vi er på et eller andet tidspunkt, har nakket tårnet så meget, som vi kan, ikke? Det, vi skal være lidt forsigtige med, det er jo, at der rent faktisk er spawner herinde, ikke? Så væk med spawnerne. Okay, ja. Okay. Op. Sådan der. Og så... Ja, han har et skjold, ham der. Så vi skal passe lidt på. Altså, vi skal have de der spawnere væk. Så lad os se. Jeg tror, vi fik edderkoppespawneren færdig før. Den fik vi væk før. Okay, han har en hat på ham der, og de dropper nogle lootbags. Lad os prøve at se. Yes! Super! Det er godt, det her. Okay, så nu har vi clearet et område her. Så håber vi altså lige, at vi kan finde noget mad her. A vampire cloak. Okay, det var ikke lige det, vi gik efter. Hvad med de her trick or treat bag? Jeg håber meget, der er en treat herinde. Lad os prøve at se. Vi har fået nogle cookies, vi har fået noget æble. Vi har nu allerede fået noget mad. Candy skull. Jeg ved ikke, hvad et candy skull gør. Okay, lad os prøve at spise nogle kager. Men noget med, okay, det var ikke kerne. Det er noget med, man skal spise varieret herinde for at få mest ud af det. Det lader til, at vi har klaret nogle forskellige ting. Vi har blandt andet fået en, der hedder Best Friends Forever. Så vi har højreklikket med en hundecharm. I don't even know. Vi får nogle hundeting her, vi i hvert fald kan kigge på. Det lyder fedt. Så har vi Death Inventory List. Den fik vi også klaret. Er der andre ting, vi lige fik klaret? Der er blandt andet noget herover i Mystical Agriculture. Bum, den fik vi klaret. Okay. Lad os lige prøve at se her. Så vi har en doggo charm. Skal vi prøve at bruge den? Vi har nu fået en hund. Lad os prøve at se. Training tree, training stick. Dog sunglasses. Er det vores? Det er vores hund, den her. Okay, så lad os give den en godbid. Den er blevet level up. Hvad kan vi så med vores træningspind her? Vi kan... Vent lige. Hvis vi laver den til et wolf mount, så kan vi ride på vores hund. Okay, jeg har givet den et level i det. Lad os prøve at se. Og skal den også have solbriller på? Den har også solbriller på! Prøv at se, vi har en hund, vi kan ride på! Hvor er det sindssygt, så vi skal hoppe på den. Hoppe og højreklik. Okay, og så kan vi bruge vores hund til at komme rundt med. Nice! Det er jo sindssygt. Lad os lige prøve at se, hvordan det ser ud, det her. Det ser for nice ud. Prøv lige at se vores hund her. Okay, og vi har jo rent faktisk en hundekå til den. Lad os lige give den en hundekå. Lad os se engang. Vi har dog bed. Okay, så du vælger at gå den vej lige pludselig. Jeg ved ikke lige, hvorfor du gør det. Okay, lad os lige prøve at få vores hund. Nu har vi jo så den her hundekurv, ikke? Den kunne godt ligge her, stå her ved siden af, ikke? Går den hen til hundekurven nu? Lad os prøve at se. Går den hen til hundekurven? Prøv at komme her.
Hvad hvis vi bruger vores trainingsdæk? Points left. Vi har 15 points left. Okay. Okay, men jeg tror, vi lader vores hund være sådan for nu. Den ser i hvert fald mega based ud. Og venner, hvad skal vi kalde vores hund? Prøv lige at skrive det ned i kommentarfeltet. Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad I synes, vi skal kalde den. Skal vi lige sætte dig ned sådan der. Yeah. Yeah. Det er for vildt, mand. En anden ting, der også er for vildt, det er, hvis du liker den her video og skriver, hvad du synes om det. Og så ses vi næste gang. Jeg håber selvfølgelig, du er helt vild med det. Vi ses, venner. Hej, hej.